Men jeg siger jo ikke noget, der er løgn. Nej. Nå nej, du er så lidt ligesom. I skal være sød mod de gamle. Nej. Det er bare toxic, det der, Kasim. Og? Så nu ved du. Væk med Clash, jeg har taget. Jeg med, væk med Eko, man. NT. Nej! Jaaa, man! Jeg har taget. For helvede, nu lige hvad. Sov godt, Amby. Ja, hej hej. Jeg kører ind i en krrrr. Åh nej, nu svarer Ronny. Seks minutter, så er jeg klar. Fedt. Jeg skal faktisk bare lige lige holde øje med det, jeg lige har smidt i ovnen. Det har jeg helt glemt. Har du smidt Kjeldgaard i ovnen? Du er psykopat. Jamen, han er ved at miste sin kulør, så... Nå ja, han har været trælskab. Den går fandme heller ikke. Nej, vi kan lige starte med... Kræftet med ikke begynde at ligne en af os. Vi kan lige starte med at spise hvidløgsflytende. Secure the area. Keep the bombs protected. Der kan altid lave det andet bag. Kom. Den sidste væg ude ved B må ikke lukkes. Jeg lukker ind mod. Op 4 has located a bomb. Evil Eye so very ready. Place device. Loading new mag. Nej, de var tre derude, mand. Nej, de er mange mennesker derude. Der er en Monty. Der er rigtig mange, hvad hedder det? Hvad hedder det, sydvest og sådan noget? By the way. Der er tre syd, drenge. I to ude på east. Monty og Twitch. Twitch er upside down rappel, by the way. Ja, Twitch hænger bare upside down rappel, så ja, hun kommer ned nu. Twitch er droner ude foran. Twitch går ind lige om lidt, højst sandsynligt. Han står bare og kigger ind. Lobby, Mathias. Altså, jeg begynder lidt at være lidt presset her, kan man godt sige. Ja. De kommer op i lobby siden. Han, jeg ved ikke lige, hvad ham der pro-snip, han laver. Også en ude blue, der er derude. Ja, jeg har ikke lige nogen cams, så det er rigtigt. Ambe, jeg har blue for dig, hvis der er. Ja, jeg skal virkelig have noget hjælp nu. Ja, helt hjælp ham, Ambe, hjælp ham. Jeg har blue for dig. What? Nå, der var åbent, what the fuck? Friendly, last operator standing.
Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Diffuser located. Protect the bombs. Disable the diffuser. Op 4, last operator standing. All friendlies were eliminated. Mission failure. Protect the bombs. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Reinforcing the wall! Altså, ja, vind af. Located a bomb. Altid. Be ready for hostile action. Stay clear of blast zone. Oh nej, er den gamle mand kommet? Ja. Oh nej. Der er tre over mig igen. Det var da helt vildt. Det var utroligt. Men det er jo hver gang, mand. De kommer stadig syd. Jeg gik sgu lige en kapkan der. Ja. Og der er igen Monty igen inde. Står herinde. Jeg skal nok synes, at Monty gør noget. Det var en greb. Monty går frem. I har også en sunrise. Angel derude. Ja, sunrise stadigvæk. Diffuser ligger her. Der er en til Mathi, Amby. Der er en til sunrise. Standing. Not him. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Fucking Monty, man. Han var sgu da på Macart. Lidt på Macart. Han var nemlig på Macart. Kapkan eller Jäger? Ja. Yeah. Jæger.
Nå, han er nu blevet taget. Capcom. Det var også det, jeg sagde. Ja, det var faktisk det, du sagde, ja. Mm. Det var også det, hun sagde. Ja. Har jeg sagt til Mathias, han ikke må snakke, eller hvad? Tid nu stille, gamle mand. Godt og rent, lige siger det der, jeg er mylde mig selv. Det er da også fjollet, hvorfor gør du det? Cue the bomb. Det skal jeg også skynde rigtig for. Det skal du endelig ikke. Ronny, skal vi lige prøve at se, om du kan join? Hva? Det kan jeg ikke. Ja, 25 et eller andet. 25 eller noget. Ja, i hvert fald plateau. Det kan du ikke. Plateau, er det ikke noget, kvinderne går med? Ej, ja. Ja. Twist-troner nede. Ja, men så spænder jeg bare lige lidt selv. Hvor er lige op? Hvor meget har du? Ja. Hvad gør du det? Jeg ved faktisk ikke, hvad den står på lige nu. Altså, jeg er lige inde i plateau, så det må vel være 2500. 3600. Det de siger. Skal jeg ikke vinde to kampe? Det er jo den. Ja, hej. Ses om 3 dage. Åh. I'm reloading. No. Vindue. Store vindue, også østvindue ude på Switch og køkken. De droner har akvarium lige nu, Kasper. Ja, jeg har også nogle herovre. Impact. Hvor præcis ville omkring der er noget. Ja, eller det jeg ved ikke præcis, men der er nogen. Kommer også nogen på sydtrappen nu. Der er to herude nu. Kom nu på mig. Gør et eller andet til en spade. Kom, hvad laver du, jæger? For helvede, mand. Jamen, hvad laver ham der? Jeg sidder bare dernede og nær, mand. Wow. Jamen, du er så god, mand. Wow. Hvor løb? Bums. De har været løbet lige forbi ham. Ja. Jeg skal ikke våge, hvis jeg ikke har tænkt sig at gøre noget. Bomb diffuser in place. Hvad er det sgu, clutch eller kick? Lad de hjælpe ikke deres mate. Kom nu op med dig, din spade. Once I bleach your face. Nå. Han må godt ikke nå det. Ej, det er godt. CD, skal du bare op igen. Sindssygt, man bare kan sidde dernede. Bare sidde og glo. Prøv lige at spørge mig, om jeg sådan er på kanten til at tilte over sådan en som ham. Kasper, på kanten til at tilte ja. Over sådan en som ham. Okay. Kasper, vil du have hvidløsbrød? Ja, tak. Men Kasper, han er fanden, han er jo den bedste. Nej. Men han gør først sådan, når runden er altid der forbi. Ja, grunden til, han ligger på førstepladsen, det er fordi, Kasper sidder og piller sig selv i røvhullet. Gutter, det var det her, vi skulle have undgået. Åh, nej. Kasper, skulle da lige gønne.
Ja, bare vent til det, du dør, Christian. Så er der ikke nogen watermelon til os. De spawner mod øst. De hvad? De spawner? Spawn peaker mod øst. Hoveddøren. 5 seconds to go. Located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser. Ja, jeg lover hende der. Nå, kan du smide den der. Som jeg ikke får den der hylde for nogle kameraer. The diffuser has been secured. Dækker du mig, Kille? Hvad siger du? Dækker du mig så lige for telefonen? Hack initiated. Jeg ved ikke, hvor du snakker om det nu. Bedækker du ham? Okay, jeg kan ikke lide, hvor de er henne, så man kan se nums. Hold om. Det er Capcom i hvert fald. Ja. A er fri, der sidder og crash på B. Der var altså nogen, der sidder omkring side B, så jeg. Jeg sidder inde på side lige nu. Blandt. Jeg tror, der er nogen blue, Kasper. Vi skal ikke på den anden side og crash ja. Nu. Ja, der er nogen blue. Jeg ved ikke, hvor hun er blevet af. Står det ikke. The diffuser has been recovered. Så er blue. Ah. Kommer fra badeværelse. Blue og badeværelse. Op 4 last stop standing. Nej, sidste er bare blue. Blue. Ja. Ah! Op 4 eliminated. Shit, man. Jeg håber, den der spørger helt samt. Philip? Hmm? Har du læst, at vi muligvis kommer til at skulle se en hel del til hinanden i løbet af sommerferien? I hvilken forstand? Formel 1. Okay, jeg skulle... Ej, jeg sudde mig lidt. det lyder sgu da rart. Se, det gør det sammen. Mere også nok det fra juli. Og så vil de prøve at presse 19 race ind til slut december, altså fra juli til slut december. Hey man, pludselig der være et vinterløb. Det vil jo alligevel at være hvad fanden hedder det? Dubai bliver sygt. Dubai? Nej, altså pludselig det. Ja. Jeg skal bare lige rotere dem lidt, så det passer, hvis der er. Jeg skal bare sørge for, at de baner, hvor der er siger, over en vis temperatur hele året rundt, skal det ikke sidste på året, så det er jo altså... Vi skal nok ikke køre sådan noget som Belgien og Canada, vil jeg sige. Hvorfor siger du det da? Fordi jeg ved, at til gengæld, at Canada for eksempel er fyldt af sne flere gange i løbet af året. Mhm. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location. You must recover the diffuser. The diffuser has been recovered. You have dropped the diffuser. Oh, så havde den boostet der. Hold om. Den er nede i stedet for. Jeg tror heller ikke, han kunne lide jer, faktisk. Hvorfor kan han ikke lide mig? Jeg har ikke gjort ham noget. Lige præcis derfor. To hugger. En på stairs. Kitchen stairs. Jeg sidder bare i B-bomben. En nu af.
Jeg kan sidde bag vasen ude ved kitchen stairs, blandt B-hjulen. Sidder der, hvor man maler positionen. Bag B-bygden nu. Så med oven på hesten lige nu. Ja, ikke? B. Så kigger ned mod kitchen stairs. Fuld bordet, mand. Doc, han er ramt. Han hitter sig selv op igen. Ja. Jeg står bare og koger, hvis du går om jeg beber om den lige nu. Så bare kigge ned mod os. Stairs. Så mange presser på den anden side af. Han går ned mod kitchen stairs, cirka. Sidder i et område. Jeg ved bare ikke, hvor resten er. Der var ingen eller anden. Okay, hvor fuck blev han skudt fra? Og det er akvariumgangen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, mand. Fuck it. Bare prøv. Ja, men jeg ved ikke, hvor nogen er. Altså. Down to one friendly. Og hvor er han henne? På, ja, men de er alle steder. Kitchen stairs. 10 seconds left. De er stairs, de er side, de... Kom. Altså. All friendlies have been eliminated. Du behøver ikke blive så ked af det, Philip. Jamen, jeg ved ikke, man kan sætte det ud efter... 15 sekunder. Jeg gør det selvfølgelig ikke nemmere. Nej. Hvis ham der pro-sniper bare gad at prøve fucking at skyde nogen. Ja. Men vi har en, der kørte donut. Nej. Dr. Kongo. Men Philip, han er tæt på. Du kan ikke være tæt på, når jeg er gået forbi, jo. Philip! Altså... Philip! Det er mit navn. Vil du købe det? Nej. Okay. Det var gratis første gang, gider du ikke betale for den anden her. Skal du ikke skifte navn til Hans? Faktisk ikke. Overvej, hvis man... født en jøde, ikke? Hvis man født en jøde, ikke? Gav ham sådan en rigtig lortenavn. Sådan en virkelig navn, hvor man bare tænker, det vil du aldrig nogensinde have i dit liv. En persram. Ja, ja, for eksempel. Skal jeg vide, om han egentlig ville være jøde, altså så jøde, at han ikke ville betale for et nyt navn? Eller... vil han gå imod sine jødiske instinkter, og så få lavet sit navn om? Yeah. 5 seconds before insertion. Jeg tror ikke, du skal være forældre nu, Philip. Jeg tror heller ikke, du er voksen nok til at blive jøde endnu. Prøv, jeg er heller ikke voksen nok til at bestille min egen tid hos lægen, altså. Jeg tjekker lige, om der er nogen om byt 2-sind. Ja, meget gerne. Nej. Jeg er lige her. På Makart! Han løber om bagved der, lige præcis. Står hernede. Og lige på Makart. Åh, ja, der fik jeg mig fandme. Og to stykker. På Makart. Okay. Også en eller et eller andet sted. Jeg kigger på deres kamera, når vi får dem. Kom her. Yes. Streamer. Der er en i main lobby. Og ovenpå lyder det så. Kom til. Der var i hvert fald en i main lobby død. Der var Vigil. Han er tæt.
Han er blue, Mathias. Blue vibes. Clash står bare inde på A. Ah, så en blue vibes. To på A. En død. Ah, jeg kigger blue vibes igen. Ja. Ah. Hun fik mig. Clash står stadig på A. Det var kært af Clash. Ja. Stadig derom. Nu løber hun væk. Jeg er brændt. Nice. Sidste kommer også, ja. Super! J-T-O-T. Jeg er den bedste. Hallo. Oh. Goddag, fru. Sorry, but it's me. Jeg elsker også nogle andre, jeg ikke kan huske, hvad folk hedder, så, men jeg kun har måske kan sige deres efternavn på postkassen. Så når jeg kommer tilbage, så sagen bliver bare herre og fru, og så deres efternavn. Så! Det må være godt nok. Var så høflig. Ja. Da mig og Mie skulle købe bil, der havde han glemt mit navn. Så det blev til, og så skal jeg lige have din underskrift, her. Nå, men du kan huske Mies navn, hva? Du fed svin. Det havde jeg også gjort. Jeg kan godt lide at blive kaldt herre. Det sker jeg ikke så tit. Slet ikke i Herlev. Du bliver altså kaldt snotvalp eller snowflake. Fordi jeg siger det bare, jo dig der. Ew! Ew! Hallo? Ambi han ved godt, at han skal løbe snart den her. Ew! Så er det bare væk. Hallo, de er kartoffel. Okay. Så bliver der altså bare trolde med dagen. Og så er Ambi bare gone. Nej, fyre bare en skalle. Nej, okay, Ambi, slap nu af. Skriv med dig, din fucking gorilla, mand. Ambi, du behøver, Ambi, du behøver ikke spille hård over for os. Vi ved godt, du løber. Nej, okay, jeg bare løber. Vi ved godt, du løber. Your drone has found a bomb. Nå, så kan vi løbe sammen, Philip. Ja. Er du sindssygt, mand. Jeg ser dem, altså. Jeg skal bare se dem på afstand. Altså, jeg skal også den anden vej nu. Ej, hvor er vejret bedre den her vej lige pludselig. Jeg har lige smukket. Der er nogen, der kalder på dig herovre. Make your way to its location and ja, så, ja, mig du kalder på? Ja, jeg kommer nu. Yes. Bare sådan en helt tom gade, bare, ja, nu skal jeg være der. Peek om en. Hvem ender? Har du ombyg? Kan du prøve? Jeg kan altså godt mærke, at mit aim, jeg har fucking ikke spillet længe, men jeg har virkelig godt mærke. Så lige i gang igen nu. Kan jeg fandme også godt. Ambi op til venstre. Ja. Op ad sydtrappen. Ja. Og en over omkring sådan. Muligvis op ved det vindue. Nok sidder et billiard. VIP. Nej, men jeg skulle lige have for to steder. For. Jeg kravler over for telefonen. I'm out. Så er det, at Kasper kan se noget. Overhovedet ikke. Eller hvorfor er den... Når den ligger der, okay. Der sidder to derinde. På AB-site lige nu. Sunrise. Pick him. Nice. Sidder ind på kitchen stairs, så jeg får lige kameraet. Ambi. Så mig. Kan du se noget, Kasper? Akvarie. Lige sin er på vej ned, og går tilbage på akvarie igen.
top blue. Down to one friendly. Fucking piss. Lige til venstre, lige til venstre, lige oppe til venstre. Lige skal komme op. 10 seconds left. Kom så op for enden, op for enden. Pist. Har man en fucking god miner, mand. Har I læst om hende kvinden der, tror, at hun har fundet kuren på, hvorfor hun ikke har fået coronavirus? Nej, jeg har læst det. Det er meget... Hun er tyk, eller? Nej, nej, ikke huske, Kasper. Hun drikker en smoothie med sæd i hver dag. Men vent, jeg får min egen sæd hver aften, så... Bah! Men hvad, Philip? Jeg er træt af dumme mennesker. Gør I andre ikke det? Det er der gratis proteiner. Altså, når I alligevel er i gang. Jeg tror, det er bare en myte, at der er meget procent. Nej, sgu da. Jeg gør det sgu da i hånden, og så... Bare smager ud i ansigtet, gør det ikke? Nej, du skal sgu da... Luehælde! Det er typisk, jeg perker. I er kraftedeme så dumme, mand. Det er faktisk rigtigt. Be advised, a bomb location has been compromised. Nå! Score, man. Er du sindssygt, han må være utilfreds, hvis han taber. Mathias, sæt dem længere nede. Hvis du gør, Mathias, når du gør det, ikke? Mener du? Ambi. Hvad? Nej, no, Ambi, okay. Ambi, når du gør det, ikke? Hvis du sikrer, ja. Hvis du sikrer sådan... Oh my god, det var ikke med vilje, det der. Hvis du... Oh my god, det er ikke, man. Du sådan... Sigter sådan virkelig langt nede, så kan du faktisk... Nå, kan man sætte den længere ned? Ja, du kan få den helt ned i bjorden nærmest. Nå, shit. Main lobby. Det lyder som, der var nogle sunrise, faktisk. Jeg ramte en. Ej, der er rigtig mange på den side her. Han vækker godt rundt. Bare så klar på en vinkel, som ud, ja, mand, der er fucking mange over, mand. De er også blue. Hvorfor er det altid, at det er mig, de ender med, altså? Hvad jeg godt lide dig? Ej, mate. Ja, det har set mig. Mate. Pro. Okay, de drenge, de er courtyard. Mindst to. Han fik den. Åh, oh, han er vild. Prost, det er vild. Han har en 14-4 score. Den sidste er blue. Hjælp mig. Bag baren. Ja, bare lad ham være, Rolig, tag det roligt. Må være med at smide den. Der kravler om mig, hvis der. Ja, den står lige herinde på hjørnet her. Prøv at snippe ham, ikke? Oh my god. Ja. Oh. Nå, Kasper, jeg har døren. Hvis han løber igennem med Sunrise. Eventuelt. Hvor kigger du fra, Mathias? Jeg sidder herude i lobby. Ja. Mathias, pas på din venstre side. Han kan bare løbe lige til venstre for dig. Vi har intet, der dækker dig der. Han droner ind på køkkenet. Det ser, at han går frem. Han sidder derude. Han er tæt på. Vest. Lige ved døren. JT! JT! OT! Det er en rigtig JTO til det her. Det er det. Yeah. Absolut. Men okay, prøv lige at se på det modsatte hold. Altså, var det lidt mere irriterende at spille med Dr. Kongo og... Affe mi waffe! Ja. Hvad tænker du om det? Han er ellers min yndlings. Affe? Ja, Affe er altså også bare en... Affe, han er sgu en fin fyr. Det kunne man selvfølgelig argumentere for. Det er også det, vi gør.
Men kan du så sige mig noget om, hvem siger noget om det? Hvad? Nej, okay. Hvad er min, du sagde det der? Kunne vi sgu ikke. Det er fordi, at det ligesom er skole. Så skal man huske. Drone has located a bomb. Du skal. Jeg vil ikke være med mere. Åh, nej. Mattens kus, Kasper. Så går jeg i seng. Nej, jeg vil ikke. Jeg bliver ked af det. Nej, du gør kraftet mig, Amby. Godnat. Tager jeg bare sådan. Hvad går nu? Jeg skal i seng. Jeg skal bare have et clue af en eller anden. Ej, nu har de clash igen. Det er sgu fint nok sidst. Clash er ligegyldigt. 10 seconds. Det er ligegyldigt, Amby. Jeg dør af hende. Jeg dør af hende. Amby, det er bliver Sunrise. Sunrise. Igen er han dum. Ja. Ja, han gør det igen. Hvor hvis han sidder samme sted igen, ikke? Så er han jo idiot. Sådan. Så er han bag muren derinde. Nej, han sidder bag barn. Det er sgu for sent. Pis. Eller løber også derovre. Hun sidder i blue bar. Hvor fanden det er. Der er i hvert fald ikke noget med hat. What the fuck? Hold op. Så jeg er ikke samme sted, jeg er ikke samme sted, Philip. Hvor? Hvad der? Kasper? Mm? Er du klar? Nej, gå den anden, du gik den rigtige vej, Lige når du kigger ind i vinduet, ikke? Lige til venstre, helt ned i hjørnet sidder han. Han kigger på dig, Jeg ramte ham lidt. Ja, fik ham. Sindssygt, Kasper. Eller blue bar. Blue bar, sagde du. Ja, hun åbner. Slå. Klasse står i dørens køkkenet. Hun sidder stadig blue bar. Det var han. Ja, hun sidder her helt ned i bunden. Ja. Sidder bag barn. Klasse er blevet ramt på site. Ja, kan vi tage? Nej, hvor er han inde, Ved det ikke droner, hvis der er. Jeg har tiden. Han tider, jeg har set ham. Helt informationen videre. Sæt, mand. Åh, jeg skal have de kills, Mathias. Jamen, for helvede, kan jeg bytte den 4-4, mand. Prøv se, du burde så meget være død der. Altså, jeg var gået den modsatte vej. Jeg vidste ikke, hvor fanden. Åh, mand. Ja. Hvis du tror ham der, Philip, så er jeg så er vi fucking Han er bare bedre, Mathias. Han er bare fucking bedre, mand. Du har flamet så meget en af sådan, hvis vi har gjort det. Mathias, forskellen på jer og mig, ikke? Ja. Jeg er level, hvad, 250. Experience, Mathias, ikke? Altså, ja, jo. Du, det er derfor, det er altid bedre at knalde med en, der er 50, end en, der er 19. Fordi hende på 19, hun ligger bare, du ved. Ikke? Hende på 50, hun river dig rundt, Mathias. Som er der pisse lige nu. Jeg hælder lige noget vand op i min.